Så hører du. Ikke andet end han er i live. Han sidder nok i ISO, det plejer det at gøre. Hvad gør vi? Jeg har fjernet bilen. Hvad? Jeg har ordnet bilen. Ja. Men vi er nødt til at fortælle på politiet. Du skal ikke sige en skid til politiet, mand. Hvad med Martin? Jeg håber kraftigt, at man holder sin kæft. Selvfølgelig holder han sin kæft, men han kan sgu da ikke tage hele lorten fra sig. Hvad tror du, der sker med Martin, hvis de finder ud, at vi var ude at rejse? Vi skulle for alvor fucked. Nick, prøv at høre her. Prøv at høre her. Hvis der bliver noget, så siger vi det samme. Vi mødte en gut i byen, der hedder Mikkel. Han gav os et lift hjem. Jo, fordi han havde nøgler til bilen, og så er det ikke vores skyld, hvis den blev stjålet. Ej, det er nok gerne lige ved, hvem Mikkel er. Ja, men Mikkel, han har kort hår. Og jeg har kort sort hår, og så er det det, vi siger, og så er vi hun. Det kommer de ikke til at tro på. Det kommer de til at tro. Det kommer de ikke. Nej, det gør jeg sgu da ikke. Nick, vi skal sige det samme. Stå ikke alle foran alle. Du faldt bag. Var Martin fuld, eller hvad? Nej, han var ikke fuld. Han var ikke på noget. Han var ikke noget. Godt, så er det det, vi gør. Nick, så er det det, vi gør hos dig, Tom. Ja. Så er det en aftale. Hvad med pigen? Ved I noget om pigen? Prøv at høre, hun er i live. Jeg har hørt, hun ligger på intensiv. Hvad fuck laver hun også ud på vejen, mand? Den stive sov, altså. Hun har smadret vores bil. Hvad er det, I siger? Fucking dumme dag, mand! Fucking dumme dag. Nick! Nick! Don't joke. Det var min fejl.